Hej alle sammen. Jeg hedder Sanne. Og jeg hedder Sofia. Og det her det er Sofia, min datter. Jeg har også en, der hedder Amalie, og jeg er gift sammen med Thomas. Og jeg elsker mit liv. I dag der er vi ude på Stubmark sammen med Sofia. Så nu vil jeg lige gå op og stå. Holly, hun er faktisk flyttet. Fordi jeg skal lege buer med hende. Holly, hun er faktisk flyttet til Stony Brook over i New York. Så vi kommer ikke til at se Holly i noget tid. Så nu vil jeg lige gå på en tur. Oh shit! Sofia, hun har ikke fået sin ADHD-medicin i dag. Vi holder lige en fysisk pause. Så nu har vi Sofia her. Vi er lige ude at gå en tur. Fordi man skal jo have lidt kalorier forbrændt. Og mor er på kur. Og jeg er ikke på kur alle sammen. Sofia vil gerne. Og Sofia, hun er lige glædet. Man skal ikke gå ud på isen, Sofia. Hvor skal du gå? Mor. Så man kan se, så er vores datter her. Hun er lidt sur og har ikke fået sin medicin i dag. Så ja, det er egentlig vores liv her med søndag. Faktisk tirsdag. Så nu vil jeg lige gå lidt. Så jeg har bare sådan et outfit her på. Jeg tror Sofia, hun sidder fast i det hul. Så nu vil jeg lige gå hen efter Sofia. Nu er jeg kommet hen til Sofia. Og hun spiller. Og ja, Sofia kan godt være lidt sindssyg i gang imellem. Sofia, du skal lige løbe op på bakken, så jeg kan få et billede. Længere op. Helt op. Løb, Sofia. Længere op, Sofia. Længere. Længere. Jo, længere, Sofia. Vi skal have en god video. Sofia, hun er jo ved at blive voksen nu, så... Længere, Sofia! Sofia, hun er ved at blive voksen, og hun gider ikke løbe mere. Så... Ja. Længere, Sofia! Lidt længere! Jo! Så vi kan se, nu så står der sådan en skabning. Så lav noget sejt! Zoomer lige. Så Sofia, hun skal prøve ansigtsmasker her i aften. Det ved jeg ikke lige, om jeg får med på bloggen, fordi Sofia, hun er sådan en drama queen, og hun vil meget gerne være voksen. Hvor jeg siger til hende, at der får man mange rynker, sådan lidt ligesom mor. Fordi mor hun er simpelthen bare sådan en champagne, mens far han bare sådan en ponyfar. Ja, det vil jeg bare sige til jer. Har vi Sofia. Løven er alle kommet. Nu skal mig og Sofia gå en tur. Kom, Sofia. Så, hvad har du lavet i skolen, Sofia? Mamma, det kommer tak. Var det sjovt? Jeg lavede stolt over hver gang. Men der var en, der hjalp mig. Men han er ret dårlig. Men så er jeg jo ikke stolt af dig. Gå Så nu. med jeg min bedste ven, Maria. Men hun kunne ikke finde ud af at lave selvfor. Så hun var rigtig dårlig. Men hun kunne til gengæld lave 15 araber i streg. Det er flot. Så, ja, så nu der er jeg lige ude at gå en aftentur her med Sofia. Og det er rigtig dejligt for mig, at Sofia er ude at gå en tur. Oh shit, der var en kantsten! Der var lige en kantsten. Men jeg er okay. Sofia, du skal i hvert fald ikke grine af mig.
Ja, okay igen. Nu skal jeg til at lægge min make-up. Er det ikke altid, man bruger til at dække bumserne med? Og rynkerne? Vil du være sød? Er det grøntefjerner? Det kunne være sjovt, hvis der var sådan. Og nu bliver Sofia lidt sur, men det er simpelthen så shit. Altså, de vil bare gerne lære så meget make-up. Så. Sofia, man må ikke slå. Sig så undskyld, Amalie. Undskyld, Amalie. Så må du se Amalie på livestream, når hun tilgiver dig. Nej. Så kommer du ikke med. Malle. Så sig undskyld, Amalie. Sig undskyld, Amalie. Sig så undskyld. Sig så undskyld, Amalie. Undskyld, Malle. Nej, du skal sige undskyld, Amalie. Undskyld, Amalie. Jamen, hun kan ikke lide at live. Du skal lige sige undskyld, Amalie. Men hun er gået live. Sig undskyld, Amalie. Læg dig ned. Sig så undskyld, Amalie. Undskyld, Malle. Kan du sige undskyld til Holly, fordi du er sådan en kæmpe bitch? Undskyld, Holly. Det er godt. Kys mor farvel. Nu skal det ikke være sådan, jeg. Mor har kun lidt rød læbestift. Du kommer ikke med, hvis du ikke kysser mor farvel. Jeg vender lige tilbage. Okay, så nu skal vi kysse Sofia farvel, inden hun skal på UG. Kom her. Kom, Sofia. Sofia. Er du klar? Sofia, nu tager vi det her moment. Sofia! Sofia, det kan godt tage lang tid, hvis du ikke vil. Og jeg forstår dig godt. Er du klar? Og Sofia. Stop, mor. Er det lidt embarrassing? Ja. Nu giver vi lige Sofia et farvelkram og et farvelkys, og så må hun gå på UG. Nu løber Sofia ned på UG. Åh nej! Åh nej, Sofia! Nu skal jeg løbe hen til mit barn. Åh nej, Sofia! Nå, vi ses altså. I må have det. Kys og løser. Mus, mus fra Sanne. Hej, hej.